Længst mål, bare gør det. Baglæns! Han har ikke ud af rulleskøjter, han lige til. Han kan godt på rulleskøjter, men han sætter det sygt. Salmar! Han laver lige til Salmar! Og det skal der ikke være 4 år. Wallah, inden for Sankt Annegade, den store gule rampe, der var der. Kom nu! Kom nu! Har du gjort det der? På den der lille en. Han kan ikke være med. Høj ben, længere frem med væk. Lige præcis, længere frem. Kom nu, jeg gør det. Voilà! Celle-là, c'est pour YouTube! Fuck! Hvad fuck laver du så? Nej, man! Hvad laver du så? Det er det der. Jeg har jo faktisk det var lille mig. Hvad ved du, Kævert? Wallah, vi lader det til. Jeg kan ikke spille den der i hænderne. Så skal du også køre videre, ikke? Så når man så står rigtigt. Vent! Prøv nu, jeg skal have den fra helt anden vinkel. Yeah! Kom igen nu, det skal jeg gøre. Du skal helt færdig brændet også. Helt længere frem. Der. Det er faktisk, så skal du bare have den ned, ikke? Ja. Og bare. Ned i væggen, mand. Ja, kom der. Gælder det om at holde balancen godt, når man står på brættet, så man bare står lige, og man bare med ud, og så står lige med benene, ikke også? Så du kan fra. Du kan også tage fat ud i snuden. Jeg prøver en gang til. Du tager en gang til. Ja, vi tager lige en gang til. Ja, du virker generet. Gør det alene nu. هلا بقى حط بلانس يا عمي. Hallo, قول Ja. Okay. Og så ned. Først på den anden side over der brættet. Først på den anden side. Så synes du, at det siden, der er sådan, at du kommer ned. Jeg går ned i knæet over på den anden side. Længere frem på, længere frem på. Ja. Kom igen, Du kan godt ud, altså. Du kan godt ud. Du har begyndt at lære det. Seriøst, prøv lige snakke med din far, og så ring tilbage til mig.
Okay, så ring til mig der. Husk telefon. Okay, men jeg ringer til dig halv 10. Ja, du skal bare Den er begyndt at komme i hvert fald. Altså bare sørg for at keep a balance, you know, on the board. Let's go. Du kan godt ud. Du kan godt ud. Du skal langt frem ud. Langt frem. Lad ham nu selv stå og tænke, mand. Hey, ikke snak israeler. Israeler. W. Og så gå ned. Og så lænder fremad. Ja, gør det en bevægelse. Der er ingen ben i, mand. Ja. Ja, han er der. Du skal bare frem.